Velkommen, velkommen, velkommen. Hej, hej, hej. Goddag, goddag, goddag. Godmorgen, god morgen, god morgen. God formiddag, god formiddag, god formiddag. God eftermiddag, god eftermiddag, god eftermiddag. God aften, god aften, god aften. God nat, god nat, god nat. Farvel, farvel, farvel. Ses, ses, ses. Tak, tak, tak. Selv tak, selv tak, selv tak. Tak for mad, tak for mad, tak for mad. Undskyld, undskyld, undskyld. Undskyld mig, undskyld mig, undskyld mig. Det er okay, det er okay, det er okay. Ja, ja, ja. Nej, nej, nej. Præcis, præcis, præcis. Nemlig, nemlig, nemlig. Fedt, fedt, fedt. Sådan, sådan, sådan. Er det rigtigt? Er det rigtigt? Virkelig, virkelig, virkelig. Hvorfor? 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 Måske, måske, måske. Selvfølgelig, selvfølgelig, selvfølgelig.